så. Hold kæft. Hvor er nederen, som om jeg ikke ved, I gør det alligevel. Ej, men gider sgu da ikke sidde og bruge tid på at klippe det ud og sådan noget. Nej, okay. Right. Nej, det gør vi ikke. Vi har et liv, Prøv, ikke? du kan stole på mig. Overhovedet ikke. Det er ikke en skid på din. Jasmin, har du ikke også bare sådan den der følelse, at vi bare kan stole på hinanden? Ikke rigtigt, nej. Hvorfor ikke? Det er da ikke rigtig gensidigt. Fordi prøv at se, hvor ondt jeg har været. Det er ikke Jeg kunne ondt. have sagt bare Det er ikke en ondt. time. Helt ledet. Det er bare mig og Sebastian, vi synes bare, der er sødt grin. Det er det eneste. Ja, sådan mega sødt sådan. Ja. Skråstreg, totalt mærkeligt, klamt, irriterende at høre på. Nej. Sødt, naturligt, Specielt. dejligt, opmuntrende. Fantastisk, som englene synger. Ja, helt sikkert. Totalt modsat. Ja, bare totalt isbar. Ja, helt sikkert. Okay. Ej, okay. Stop. Det kan man ikke. Hvis jeg kunne finde ud af det, så må jeg gå ud og samtale nu. Lad være, seriøst. Ja, som om det gør så meget. I har jo mit grin på optagelse alligevel. Ja, præcis. Du kan lige så godt bare lade være med at gå, jo. Hvad? Du kan lige så godt bare blive så, fordi vi har det foran, jo. Ja. Ja. Det er sgu ikke blevet sidde og blive svinet til, vel? Nej. Du er smuk. Ja, Hvordan redder vi den så? Awkward turtle. Og du siger, at jeg ikke har noget liv, fordi jeg ser Paradise. Nu ser jeg har set Paradise. Ja. Okay, det har. Du kender Jonas Bjørn. Ja, han er nederen. Nej. Ej, han er også sød. Noget, det er min storebror. Er det? Nej. Tænker jeg mig. Okay, tror mig, du er ikke værre end en, der går på Gefian eller hvad? Du er ikke værre. Du griner hele tiden. Ja, du har ikke været sammen med mig nok, Sebastian. Tror mig, du var sådan, hej Andrea. Ja, det er sådan noget. For også at høre, hvor sjovt du siger hej. Ja, tro mig. Ej, hvor sjov. Og hende vil jeg være venner med. Hej Andrea, hej Jasmin. Åh, fuck, I vil passe godt sammen, mand. Ej, jeg kan ikke se noget. Du har det for vildt, seriøst. Fuck, du har det vildt. Ja, så skal du se mig nu. Øj, jeg græder bare alt muligt. Jeg sidder bare derhjemme. Hej Andrea. Du er død. Så vågner dine forældre ikke, eller hvad? Nej, jeg er sgu ligeglad. Hvor bare, hvad fuck sker der? Hej. Det skal nok blive 3 gode år. Ja. Og 5 gode minutter. Ja, er du dum? Jeg kan bare ikke trække vejret, så meget tur. Hvor iltmaske jeg snart. Gå ind, Jeg var sådan ned fra loftet. Åbner vinduet og alt muligt. Og jeg gad godt se hendes fjes lige nu. Det gør jeg også godt. Jeg tror, hun er helt knust, mand. Det skal nok blive sjovt, det skal nok blive sjovt. Ja, der skal ikke meget til, kan du se. Kom her og passe perfekt sammen. Så dejligt. Jeg glæder mig